også geplagt. Det er bare mig og Frank, der kører det her op. Så. Det er meget godt publik her. Schön, dass hier ist. So this you and then they bring you so a pepper also and coriander. So no, the petersilie, the petersilie, the blade. Non, c'est pas le bon, c'est un peu